Hvad gør I for at holde folks personlige oplysninger sikre? Altså, vi har jo forskellige typer persondata hos os. Altså, vi har jo for eksempel nogle ansatte, og deres persondata er jo en ting, som vi passer på. Så har vi nogle kunder, som har nogle persondata, som vi også passer på. Og endelig så har vi sådan nogle produkter, som nogle af vores kunder bruger til at beskytte deres medarbejdere og kunders persondata. Okay. Vi prøver at undgå persondata, hvor vi kan. Altså sådan, så vi har mange løsninger, som anvender for eksempel en persons CPR-nummer. Og jamen, hver eneste gang vi håndterer et CPR-nummer, så er vi meget opmærksom på, om vi har brug for at håndtere det. Og hvis det er en del af løsningen, at vi skal gøre det, så prøver vi at se, om vi for eksempel kan lade være med at logge det til nogle logfiler, så at vi ikke spilder persondata unødigt rundt omkring. Så I tager imod så lidt personlige oplysninger som muligt, eller hvad? Ja. Okay. Er folk sikre nok, når det kommer til deres personlige oplysninger, og ved de nok om det? Nej, folk er da helt ligeglade. Altså, hvis man bare ser på, hvordan sådan yngre mennesker sviner om sig med personlige oplysninger på Facebook, og billeder og informationer om, hvor de tager hen på ferie, og at de tager på ferie og sådan noget. Det er jo helt godnat, den måde, man ligesom i samfundet bare sådan har accepteret, at jamen, med persondata, det er ikke noget, man behøver at passe på, fordi at der er så meget af det ude på internet alligevel, at sandsynligheden for, at jeg lige bliver misbrugt, den er så lille, måske. At det er der mange, som ikke passer på. Så du mener ikke, folk passer nok på? Nej, det mener jeg ikke. Efter interviewet med Niels havde vi bestemt os at interviewe nogle tilfældige folk på Vesterbro, for at se om de havde den samme mening som Niels, når det kommer til personlige oplysninger. Føler du dig sikker på internet? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Ja, det er nogenlunde. Ja. Det gør du? Okay. Nej, jeg synes nogle gange, at man er lidt nervøs for, hvad der foregår. Okay. Der sker så mange mærkelige ting. Hvad gør du for at holde dine oplysninger sikre? Jeg sørger for ikke at give det særlig mange oplysninger til særlig mange. Jeg synes, jeg prøver at opdatere alle mine programmer, som man skal en gang imellem, og lave mine koder. Jeg skifter dem ikke med det jævne mellemrum, men altså... Faktisk ikke ret meget. Det er jo så ens egen skyld, hvis der sker noget. Ja, det er det. Men man gør ikke rigtig noget. Og det er ikke noget, du tænker så meget over det? Nej, det er faktisk ikke. Og du tænker ikke så meget over det? Hvordan? Nej, fordi jeg prøver at have en kode, som de anbefaler, både med små og store bogstaver og tal og alt sådan noget. Har du prøvet at få stjålet de personlige oplysninger på nettet? Eller kender du nogen, der har prøvet det?
Nej, jeg har ikke personligt selv prøvet det, men jeg har hørt om nogen, Okay. hvor at de har fået stjålet eller fået nogle penge fjernet fra kontoen. Og du har aldrig selv prøvet det? Nej, det har jeg ikke. Jeg har hørt og læst om, at der er flere og flere, der får stjålet deres CPR-nummer, og folk køber varer i deres navn, eller stjæler penge fra deres konto, eller sådan noget. Det har jeg hørt. Det sker mere og mere. Ja, præcis.